Kom ud. 3, 2, 1 nu. Ja. Hvis vi sidder helt sammen. Au, eller hvad? Say cheese, så er det cheese. Kan du lige tjekke i skuffen? Ja, tjekke i skuffen. Ja, lad mig stå på tæer. Stå ikke på tæer. 3, 2, 1, nu. Mikkel synes, jeg ikke, han er høj nok, men vi synes, det er totalt opfjollet. Er det ikke rigtigt? Jo! Jo! Er I klar? Ja. Hej! Det er Alberte. Oliver. Peppa. Og Mikkel Fælsbjørn. Vi vil bare gerne sige, at Bianca, som der er hende, der filmer, har lavet en ny kanal, som hedder Keto, og det står lige her. Ja. Så alle de fremtidige SPLK-afsnit kommer til at være på kanalen Keto. Og vi har allerede lavet en Q&A-video, som er på kanalen nu. Så hvis I vil se videoen, så skynd jer ned og subscribe. Og der er et link nede i beskrivelsesboksen til kanalen. Vi ses i aften 10. Hej hej!